Chris, første Superliga-kamp i mere end 2 måneder for dig. Hvordan gik det, synes du? Jeg synes, det gik ok i forhold til det 2 måneder siden, men selvom jeg ikke har lyst til at bruge den undskyldning, fordi at jeg stiller høje krav til mig selv, så jeg vil gerne have det fejlfrit hver gang. Hvordan var det at være tilbage? Det var rigtig dejligt at være tilbage. Det er lidt noget andet at spille Superliga-kampen end at rende rundt på reserveholdet og gøre sig klar. Hvordan vil du beskrive holdets indsats? Jeg synes, at vi spiller rigtig godt i første halvleg, i hvert fald den første halve time cirka, og vi har et hav af chancer. Og hvis vi får det første mål mod et hold som Randers, som godt kan lide at køre kontra, så bliver det en helt anden kamp. Så tror jeg ikke, de kan modstå et yderligere pres for os. I brænder utrolig mange chancer. Hvordan oplevede du det nede fra de bagerste geled? Det er selvfølgelig lige så frustrerende for os dernede, som for dem, der brænder chancerne op foran. Så som Ståle siger, så må vi hjem og træne afslutninger. Og hvordan vil du beskrive din egen indsats? Jo, men som sagt, jeg synes, den var ok i forhold lige med undtagelse til målet der. Der kunne jeg måske godt have været lidt tættere på manden, selvom han selvfølgelig hætter ud længere ude fra stolpen i forhold til de regler, vi har internt. Men den må jeg tage på min kappe. Og der er selvfølgelig stor konkurrence om pladserne i midterforsvaret. Hvordan ser du på den konkurrence? Jamen, den er hård, den er, som den skal være i FCK. Jeg har været inde og ude af holdet før, hvor jeg så har fået etableret mig igen, så det håber jeg kan gøre nu her på sigt. Hvor føler du står? Det er svært at sige. Nu har Ragnar og Olof spillet mange af de sidste kampe, og de har gjort det fint. Men jeg synes også godt selv, at jeg kan være med, så det er sådan set op til Ståle, hvad han lige føler for på dagen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.